Hej, jeg er Rebecca fra Skobox, og jeg vil fortælle dig om denne pung fra Balzac. Her er fat i en rigtig smart pærepung, laver den her lyse grå skin. Den foldes op her og kan åbnes to steder her, fyldt med små rum til kreditkort, og det samme er den på den her side. Her findes også en lynlåslomme til mønter. Oppe i toppen er der to sedlerum. Så fin lille pung at have med i lommen. Har du lyst til at vide mere om pungen, så spørg mig eller kig forbi.